Hej, og velkommen til Sanne Family, Sannes hyggehjørne. Nu er Thomas og jeg lige ude og handle ind, og vi har afleveret pigerne hos vores barnebarn Holly, for vi har lavet lektier med børnene hele formiddagen. Og de var faktisk imponerende gode til at læse begge to. Synes du ikke også, de var gode? Jo, de var rigtig gode. Og til matematik, og ja, jeg håber ikke, jeg forstyrrer dig her med den her. Nej, jeg laver lektier med Sofia, og Thomas laver lektier med Malle. Vores børn, de går som sagt hjemme og bliver skoleunderviste os, fordi jeg har en kronisk sygdom, og det gør vores barnebarn også, og det er jo derfor, de kan lege sammen. Hvad hedder det der, Sofia, jeg var inde på? Var det 10 Monkeys? 10 Monkeys, ja. Det er rigtig smart. Det er noget på iPad'en, hvor Sofia lærer at regne, og jamen, det er jo så smart i dag. Og jeg synes, det går rigtig godt med at skoleundervise dem herhjemme, så det er bare godt. Lige nu er vi jo lige på vej hjem, som sagt. Vi er ude at handle, og jeg kan lige vise jer, når vi kommer hjem, hvad vi har fået handlet. Det er lidt kedeligere vejr i dag, skat. Ja. Og du skulle altså være ude at løbe i dag. Ja, det skal jeg stadigvæk, men skal du? Ja, det skal jeg. Okay. Jeg prøver at se. Måske er der lidt opklaring derude. Jeg synes, det ser lidt mørkt ud. Ja, jeg håber på opklaring, fordi jeg vil helst ikke risikere at stå i regnvejr. Nej. Ej, kan du huske en gang, Thomas, du var taget ud at løbe, ja, da vi boede i Roskilde, og så må du ringe til mig nede ved byparken i Roskilde. Jeg kan godt huske. For det regnede og lynede og tordnede, ja, og jeg må tage bilen ned og finde dig. Vi stod ned i stængen, og jeg havde 4 kilometer hjem. Så... Ja. Ej, det kan jeg godt huske, så måtte jeg ned og finde dig. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg godt huske. Ej, nogle gange skal man lige passe på, hvilket vejr man lige får våse ud i. Ja. Men lige om lidt, så er vi som sagt nede ved vandet. Nu skal vi lige se, der holder en lastbil her og spærrer lidt det hele. Måske er det ved at bygge herinde. Yeah. De har en anden byggegrund her, hvor de er ved at bygge huse. Men hvem vil ikke også gerne bo her nede ved vandet? Der er jo så skønt, så skønt, så skønt. Der er virkelig skønt. Måske ikke så meget i dag, når vejret er sådan, men normalt så... Det er altid smukt ved vandet, jo. Der er noget over, ikke? Der er altid smukt ved vandet, uanset vejret. Det er ikke sådan ment. Men det er ikke lige sådan, man har lyst til i dag at gå ned og kigge ud over vandet, når det regner, vel? Nej. Men jeg elsker at bo ved vandet. Du må ikke misforstå mig. Jeg er tiltrukket af vand, og det tror jeg faktisk, de fleste mennesker er. Tror du ikke det? Jo, der er fascinerende over elementerne, ikke? Altså vand og bjerge og natur. Ja. Det er jeg helt vildt tiltrukket af, altså. Ja. Nå. Jo. Jeg tror lige, vi optager, at vi kommer hjem. Der er mange lastbiler, hvad skal? Nu er vi hjemme, og jeg er så happy. Har du set, hvad der er ude foran vores hoveddør? Ja, hvad fanden er det? En pakke til din surprise, kone. Surprise, surprise, der er en pakke hver dag. Man skal jo forkæle sig selv lidt i de her tider, ikke? Man skal forkæle sig selv lidt. Så må jeg vise, hvad jeg nu har købt. Ja, hvorfor? Nu kommer vi hjem. Kom. Kan I lige komme ud og tisse? Kom. Vi kommer hjem, så starter vi altid lige med at lukke hunden ud og tisse. Kom så, kan jeg se, at hun er bedre. Ud og tisse. Ud og tisse. Ud og tisse. Åh, nej, du tager ikke bamsen med ud. Nej, jeg skal ikke gå ind endnu, Carla. Jeg skal lige tisse fast. Og som I nok kan se her, så har jeg allerede shoppet til Malles fødselsdag. Hun har jo fødselsdag den 12. maj. Og her står der til Sofia fra mor og far. Hun får også altid lidt Sofia, selvom det ikke er hendes fødselsdag. Og her står der til Malle fra mor og far. Og jeg har bestilt så mange ting, der kommer løbende til Malle, så det tror jeg, altså, hun bliver rigtig, rigtig glad for. Men mens vi lige venter på Thomas, og vi skal pakke ud i køkkenet, så kan vi lige vende kalenderen. Men jeg kan faktisk ikke finde kalenderen, efter jeg har lavet lidt om. Men du ved, jeg lukker lige hunden ind. Ja. Hvad er det, du prøver at sige? Hvad er det, du prøver at sige? Du fedter min rode, din skøre lille hund. Du ligner en flagermus. Hvad er det? Hold da op, du går op højt, Mille. Så kom. Så kom med. Ja, så kom du ind mere. Oh yeah. Så går den vilde leg. Jeg har fundet kalenderen. Den skal der lige over på sin plads igen. Kalenderen skal der lige over på sin plads igen. Det går ikke. Vi skal da kunne vende kalenderen. Det er så hyggeligt. I dag er det som sagt mandag, og det er den 27. april i dag. Jeg synes faktisk, det er dejligt at have sådan en kalender, man kan vende, fordi ja, så følger man altid med i, hvad dato det er, og hvad dag det er og sådan noget. Det er rigtig, rigtig hyggeligt, men nu skal vi ud i køkkenet og se, hvad Thomas og jeg har fået købt.
Og som sagt har vi jo ikke nogen børn hjemme før klokken 17. De har fået lov at komme over og lege hos vores barnebarn Holly. De laver lektier hele formiddagen med os. Det gør vi i alle hverdagene. Og når de er færdige med deres lektier, så må de lege i 3-4 timer hos Holly, eller Holly må komme hos os i 3-4 timer. Så vi prøver at lave, der skal være forskel på hverdag og weekend. Og de spurgte også, om de måtte sove hos Holly i dag. Det sagde vi nej til. Vi har sagt, det er ikke så godt, at de sover i hverdagene. Det kan vi snakke om i weekenden. Vi prøver ligesom at få nogle rutiner, som hvis de gik i skole rigtigt. Så det tror jeg er meget godt for børn. Og prøv at se de to hunde der. Det er bamsen, de slås om. Jeg kan se, at Mila har en eller anden bamse, Carla, på at tage. Så I kan nok se, at selvom de kan slås en gang imellem, så kan de altså også lege. I er crazy, I to hundebasser. I er nogle crazy hundebasser. Ej, det er da den sjoveste leg, de har gang i. Det kan se, de bider ikke hårdt, for de piver jo ikke. De napper lige hinanden og markerer, hvem der vinder i legen. Se, halen går også på Milla, så det er en leg. Se der, Bamse. Jeg fik Carla Bamsen. Hvor er Bamsen? Ej, der er Bamsen. Hvor er Bamsen? Du skal altså se dem, Thomas. De er gang i den skøreste leg herinde. Prøv at se. Nå, nu gider det ikke mere. Nå, vi skal ud og pakke ud, skal jeg? Ja. Ja. Skal vi pakke ud? Ja. Okay, så vi skal vande med lå. Ja. Det er dejligt, jeg glæder mig. Ja, vi købte de her rejer, de var frosne. Ja. Og de koster altså kun 18 kroner, så jeg tror, at nogle gange skal man altså købe nogle frosne rejer. Det er lidt billigere, end at købe dem, der er optøet. Ja. Selv når vi spiser så mange rejer. Det er hurtigt at tøbe dem op, det er bare en tur i varmen. Ja, og det er altså ikke reklame, det her. Nej. Men alt sammen har købt i Netto, så ved I det. Ja. Nå ja, vi skulle lave gryderet i dag, til pigerne kommer hjem. Og den her bernæssauce, det er det bedste. Ja. Den er sådan lidt tyk i det. Mm-hmm. Det er vores yndlings. Broccoli. De her, det er 5 kroner, og de økologiske broccoli koster altså kun 5 kroner for mig. Så jeg har købt 2 af dem, alle. Hun elsker det her broccoli. Ja. Og kan man få sine børn til at spise grøntsager, så er det jo en rigtig, rigtig god idé. Pomfritter? Ja. Og jeg har et eller andet med is for tiden. Og da jeg så denne her, den koster kun 25 kroner. Jeg tror, at det er lakridsis. Ja. Fordi så tror jeg, vi får den for os selv. Ja, ja, ja. Men det er jo ikke så ringe endda. Det er meget varmt. Lidt marmelade. Og lidt, så skulle det ikke fede så meget. Så er den her suppe. Den var jeg rigtig vild med suppe. En til is, og jeg tror, at den koster også kun 25 kroner, den her. Det er et andet, det er godt mærke, for det er ret billigt, og det smager faktisk godt. Så er der møllehjul. Vi har altid håndværker eller møllehjul i fryseren, så vi altid kan lave noget om morgenen, ikke? Så er der... Jeg skal jo lave grødret i dag, og jeg laver dobbelt portion af det her kød, gulasttern. Så der vil købe 2 pakker af det. Så er der Pepsi Max her. Pepsi Max, ja. Jeg elsker jo Pepsi Max. Lidt til børnene. Ja, børnene skal også have kændes lidt en gang imellem, så det er meget rart, eller hvis man får gæster. Og så var der medisterpølse her på tilbud. Og en gang imellem synes jeg, det er meget rart at få medisterpølse, kartofler og brun sovs. Ja. Altså en god gammeldags dansk ret. Ja, det er det også. Ja, det kan vi godt lide. Jeg ved ikke, om jeg er den her. Skal vi vises på video, eller? Du må godt vise Malles legetøj, fordi hun ser ikke hyggehjørnet. Vi kan roligt vise det legetøj, vi har shoppet til lidt. Vi har bare shoppet lidt billigt legetøj i Netto til Malle og Fia. De skal selvfølgelig også have andre ting til fødselsdag, men nogle gange er det meget rart, hvis man lige finder et eller andet, de kan bruge. Og vi kan godt vise jer det, fordi Malle og Fia ser altså ikke lige hyggehjørnet. De har alt for travlt med alt muligt andet Roblox. Og så jeg vender lige kameraet. Det kan jo være, I får en god idé til jeres børn. Nå, nu skal jeg se, hvad jeg fandt. Vi fandt. Mm-hmm. Fandt denne her lille en. Er det en lille ponyhest? Jeg tror, det er det der... Den er meget fin, ikke? Okay, og så fandt vi sådan et æselspil. Det er lidt ligesom Sorte Per, tror jeg.
hvor man ikke må få æslet, så har man tabt. Ja. Hvis du bliver æsel, mister du chancen for at vinde lidt som sorte pære. Prøv at se den pris, altså. Ja, ja, det er billigt. Så vi køber jordbær. Jeg elsker jordbær, især hvis de døbes chokolade. Det ved jeg så ikke lige, om vi får gjort. Nej, det kan være. Så har de danske agurker, økologiske agurker, tror jeg, der er til 5 kroner stykket. Ej, det er ikke særligt økologisk, det er i hvert fald dansk agurk. Dem her har vi, hvis vi får gæster, det er nogle Michelle præsenteret os for, sådan nogle kakaotoppe. De var faktisk ret gode. Så tak til Michelle. Ja, tak Michelle, fordi nu vil vi blive vilde med dem. Lidt mælk. Ja. Så er der is til børnene. Så er der lidt is til de forkælede børn. Suppen. Ja. Jamen, jeg er helt vildt med suppe. Jeg har et eller andet med suppe for tiden. Bacon og cocktailpølse. Er det til gryderetten? Ja, det var meningen. Ja. Så har vi købt lidt forskelligt lækkert kød her. Ribeye og noget kalvekød, tror jeg det er. Kalvesteak. Ja. Lækkert. Det kan man altså ikke få nok af i fryseren eller i køleskabet, eller hvor vi nu lægger det. Gulaschtern, det er det, jeg skal bruge til gryderetten i dag. En enkelt hvidvin, det er også rigtig godt at have, især hvis man får gæster. Det gør vi jo så ikke så meget i den her tid. Altså, jeg tror faktisk, Brian er den eneste, der tager et glas vin med os. Ja. Vores andre børn og svigersøn og sådan noget, de drikker slet ikke noget glas vin. Sådan rigtig hvad? Det er mest Brian, der gerne vil have et glas. Ja. Og hvad har vi mere købt? Vi elsker æg om morgenen. Sofia er fan af blødkogt æg. Champignon til gryderetten, ja. Altså, jeg laver en rigtig god champignonsovs, når jeg laver gryderetten. Ja. Og det er sådan, så vores børn, de elsker sovsen. Så har vi købt sådan noget sandwich. Tomsborg. Ja. Jeg synes altså, den her, den er... Ja, jeg plejer at købe en anden type, men Thomas kan bedst lide det. Ja, de virker lidt mere friske. Okay. Pasta. Ja. Det er lækkert, det her pasta. Det laver vi forleden med bacon, og så sådan en mayonnaise-sovs i. Ej, det var altså godt. Godbrød. Så ja, godbrød. Og mere Pepsi Max. Mere Pepsi Max. Det var så lidt sidst nat, jeg kom over den have i går, havde jeg slet ikke noget Pepsi Max eller Cola Zero hjemme. Vi drak vand hele dagen. Jeg ved også godt, vand er det bedste, men nogle gange vil jeg ønske lige have noget sodavand, jeg kunne byde. Og der kommer nogen på besøg, ikke? Så nu skal vi lige have fyldt lidt op i huset igen. Bagekartofler. Vi snakkede lidt om at lave bagekartofler ind ad dagene. Ja. Der kan man jo også putte salat og bagekontern og alt sådan noget i, ikke? Okay. Jeg tror altså lige, at jeg giver hunden et ben. Så vi får lidt ro. De tripper jo simpelthen rundt. Putter altså lige låg på igen. Sådan. Så, nej, nu skal jeg lige sige pænt. Giv på det. Kom. Giv på det. Tak. Giv på det. Nej. Giv på det. Sådan. Så får I et vær. Ja. Så roligt. Ej, du skal ikke tage begge to. Skør hund. Så kommer der noget, jeg har købt. Og det var nogle rigtig fine servietter. Det her passer på mig om morgenen. It's time for me. Og de kostede, jeg tror, det var 5 kroner på tilbud. Så jeg købte altså 2 af dem. Jeg kan rigtig godt lide den base farve. Jeg kan jo godt lide hvid og base i min boligindretning. Så super billigt. Så kan jeg godt lide de her flødeboller. Hvis man skal spise noget usundt, så synes jeg nærmest, de her er de lækreste. Og dem her elsker vores børn. Det er kanelgifler. Så er der lidt sjovt legetøj til Sofia. Man kan grave et eller andet ud. 5 kroner, det er jo altså bare nærmest gratis, ikke? Og så køber vi noget garn til Natja. Hun strikker og hækler hele tiden, så jeg synes, jeg vil give hende noget garn. Og prøv at se den her til Sofia. Lol Surprise Pud. 20 kroner i Netto. Ej, altså, Thomas. Ja, den er da for cute. Sofie. Den skal vi lige pakke ind. Mere garn til Nudie, så hun kan hygge sig lidt. Det kan du jo give Nadia, når vi henter børn i eftermiddag, så bliver hun så glad. Ja. Og så fandt Thomas den her til Amalie til hendes fødselsdag. Plantehoved, så kommer der græs ud af hovedet på den. Altså, det er bare for sjov for mange andre gaver, men 7 kroner. Ja. Det er da billigt og sjovt. Det er det i hvert fald. Jeg synes, det var nogle gode ting.
vi fik købt, og hvad gav vi for alt det? Jeg tror, vi gav omkring 1000 kroner for det hele. Ja. Så håber jeg, at vi har kunnet inspirere jer med alt det, vi har shoppet i dag Netto. Og ja, jeg tror også, at jeg venter med at åbne min kasse med det, der er kommet ud foran døren til i morgen. Jeg skal jo også have noget at vise jer i morgen på hyggehjørnet. Er der noget, du vil sige? Jeg vil bare sige, ja, så er der jo gaven her, som man ikke anede, man havde brug for. Græshoved. Ja, det var bare til inspiration. Nå ja. Gaven, I ikke anede, I manglede. Et græshoved. Ja. Man kan finde så meget sjovt i det, ikke? Hvem skulle vide det? Ja, det er sjov i hvert fald. Så nu slutter jeg denne her video af. Nu skal Thomas her have noget frokost og hygge lidt nogle timer alene, inden vi henter vores børn over hos Nadia. Men tak fordi I så med på den her video. Vi ses igen i morgen. Tak fordi I så med.